velkommen til en skydefilm med Lasse og Rasmus. Men en ting mere, som vi lægger ind oven i den film, det er WTF. What the fuck? Velkommen til. Nu har man jo kun 10 skud, og nu bruger han det første nu. Og den gik i 40, og nu bruger han det andet skud. Og den blev en 20'er. Nu bruger han det tredje skud. Og det blev en misser. Ja, og det blev så en misser. Nu har han kun 4 skud tilbage. Og han har lidt problemer med den. Men nu fik han den i gang. Det blev en 40. Så nu har han kun 3 skud tilbage. Og nu har han lige ødelagt skuddet lidt. Så han kan ikke skyde så godt mere. Og vi tror lige, han har 0 skud tilbage. Nu tror jeg, der er en mega stor psykopat i What the Fuck filmen starter nu. Hvad fanden? Den anden særlig. Hvad så er det en gammel task? Den gjorde jeg seriøst.